Hej Simone. Hej. Velkommen til. Mange tak. Det var så lidt. Har du været spændt? Ja, også lidt nervøs, fordi jeg kender dig. Hvad skal det betyde, du kender mig, så derfor er du nervøs? Ja, men du kunne bare godt finde på at sætte mig til at lave nogle underlige ting på gulvet og springe rundt og lignende klov, men altså, det tager vi med. Jeg kan godt lige understrege, at vi to kender hinanden, og du ved, hvordan jeg er, og du så siger, at du kunne godt få mig til at lave nogle underlige ting på gulvet. Lad os lige understrege en gang, at det betyder ikke... Nej, det betyder det, ikke sådan, som det lyder. Nej, godt nok. Så er vi i gang. Fedt. Yes. Simone, for dem, der ikke ved, hvem du er derude, ja, så gør vi lige, som vi normalt gør, så laver vi sådan en kort introduktion, så vi laver sådan en, hvem er Simone Duus? Hvad laver du til daglig? Lad os starte med det. Jamen, jeg arbejder som online coach og hjælper folk til en sundere livsstil. Så det er ligesom det, der er mit... Det er meget kort og kontant, ja. Hvor startede det hele for dig? Du har jo ikke altid været online coach. Nej, jeg var maler førhen. Ja. Og det var jeg faktisk i rigtig mange år, og var egentlig også glad for mit job, men følte, at jeg kunne noget mere, jeg ville noget mere. Jeg turde nok ikke helt at tage springet, fordi jeg var bange økonomisk, og hvad nu, hvis det ikke går? Du ved, alle de her tanker, som man jo kan have. Som alle har, når de starter op i den branche her. Lige præcis. Altså, jeg tror, min kæreste havde samme tanker, da hun skulle starte op, og kan jeg få det til at hænge sammen, og hvad med økonomien? Og, lige præcis, ja, ikke? Ja. Alle de her ting. Og det var jo meget stabilt, og jeg havde jo altså, sådan, de ting, jeg havde, så det skulle der jo også være råd til, og altså, sådan, min lejlighed, og du ved, alle ens udgifter. Men så var der bare så mange, der skrev til mig, kan du ikke hjælpe mig, og kan du ikke gøre det her, og ej Simone, og hvad nu, hvis jeg kunne komme i forløb hos dig? Og du var eftertragtet. Der var rigtig mange, der spurgte mig om hjælp, så jeg havde det også sådan lidt, det kunne jeg godt, og det kunne jeg godt, du ved. Og lige pludselig så hjalp jeg bare rigtig mange, du ved, ikke? Men startede du med at lave personlig træning, og så rykkede du videre til online coaching, eller var det direkte ud i online coaching? Jeg havde nok mest personlig træning først, og så lavede jeg også, du ved, træningsplaner og kostplaner og alt det her, men ikke rigtig forløb, fordi det havde jeg ikke rigtig tid til med det andet job. Og fordi vi to startede jo sådan lidt det samme sted, da det kom til online coachingsdelen. Ja. Og det var, lad os sige, det system, vi benytter os af i dag, er noget helt andet. Men dengang, der var det jo sådan meget nyt alt sammen. Og jeg tror måske, vi prøvede kræfter med nogle ting, vi ikke rigtig vidste, hvad var, og satte vores lid til nogle ting, vi ikke rigtig vidste. Ja. Vi vidste ikke rigtig, hvad der foregik. Ja. Og det var meget specielt på det tidspunkt. Men der virkede det også på mig som om, at det var en overgangsfase for dig, fra malerjob til online coach. Helt klart. Og altså sådan, man kan sige, det var jo et stort skridt også at sige, nu gør jeg det. Ikke? Ja. Altså det der med at tage springet. Men jeg er meget glad for, at jeg gjorde det. Jeg synes, det er fedt, at man kan leve af det, som man, altså sådan det der med, at du hjælper andre mennesker til at få de drømme, som de nu engang har. Ikke? Hvad er det fedeste ved dit job den dag i dag? Det fedeste må helt klart være at se det lykkes. Altså se det lykkes for mine klienter, det betyder sindssygt meget for mig. Ja, altså at der virkelig bare går penge ind på kontoen. Nej, faktisk ikke. Jeg tror, at det allervigtigste, altså jeg tror simpelthen ikke på, at du klarer dig godt som coach, hvis ikke du lægger noget i det. Nogle gør det måske udelukkende for pengene, men jeg tror simpelthen, det æbber ud på et tidspunkt. Du er nødt til at have en passion for det, du laver. Jeg tror, der er mange, der gør det udelukkende for pengene, men jeg vil så også sige, der er mange, der starter den her i dag, fordi der er penge i branchen, hvor jeg kan huske dengang, da jeg startede den her branche, dengang du var i den her branche, der var sgu ikke så mange penge i den her branche, indtil det virkelig sådan tog fat med online coaching, at nu kunne man faktisk en rigtig leve af det. Men personlig træning, der har du x antal timer på en uge. Du kan ikke lægge flere timer ind i en uge, når det hedder personlig træning. Det er bare ikke at gøre. Jeg laver det heller ikke mere. Det er det. Ja, så fra maler til online coach. Maler du stadig ikke den dag i dag? Nej. Jo, nu har jeg lige malet mit hus jo, fordi det er dit eget hus jo. Ja. Men ellers så gør jeg det bestemt ikke. Ser forresten virkelig, virkelig fedt ud. Jeg glæder mig til housewarmingen. Tusind tak, ja. Der fik jeg også lige inviteret mig selv der til housewarming. Det er fantastisk. Nå, Simone, vi skal videre til næste punkt. Vi har sådan en podcast-leg, som jeg plejer at køre med det forskellige. Du vil ikke hoppe for meget rundt herinde, fordi du har jeans og sådan noget på, kan jeg også se. Så jeg har sat dig til armbøjninger i stedet for, fordi det ved jeg, det kan du. Okay. Ikke? Det er lige til. Du er en stærk kvinde, og nu kan I ikke... Jo, dem er jeg, der følger med på YouTube. I kan se Simone derude, og hun er en stærk kvinde, så det kan hun sagtens. Men det bliver interessant, så det vi kører i dag, det er sandhed eller push-up. Så jeg stiller dig et spørgsmål, og hvis ikke du tør at svare, okay, så skylder du mig 10 push-ups. Okay. Kan du klare 10? Ja, det skal jeg sgu kunne. Ja, det kan du også godt. Okay. Er vi klar til det første spørgsmål? Det ved jeg ikke. Det bliver godt, det her. Åh, gud, mand. Det her er et spørgsmål, som i min verden rigtig mange online coaches ikke vil svare på. Så nu prøver vi. Jeg svarer heller ikke på det, hvis der er nogen, der spørger mig, hvis jeg siger. Okay. Hvor mange aktive online klienter har du?
Ja, det er jo sådan noget, man ikke vil svare på, fordi det gider man ikke at fortælle alle. Det er ikke noget, jeg har det sådan lidt, hvis der er nogen, der spørger mig, så siger jeg, det er ikke rigtig relevant for dit forløb. Nej, men det er det så jo længe jeg ikke. Kan håndtere dem, jeg har, så er det fint, ikke? Lige præcis. Ja. Så det betyder... Så hvad så, må du have de 10 armbøjninger? Ja, lad mig bare gøre. Er det nu, eller hvad? Det er nu, du hopper bare ned og kører de 10, og så, jeg tror, Skal Dardo, jeg lige have hørebøffer på imens? Ej, jeg tror godt, du kan tage hørebøfferne af, mens du gør det, men jeg tror, Dardo, han har et soundtrack til os, imens at du laver de her 10 armbøjninger. Skal vi lige få sat det på, Dardo? Så kører vi den. Vi er klar. Push it good. Det kommer ind på mange af dem, så er du træt af. Kan du prøve at høre telefonen på, så kan du høre, hvad for et soundtrack det var. Push it real good. Okay, det var første spørgsmål, og der er allerede fyret 10 armbøjninger af. Og hvor mange spørgsmål er der? Der er 20 spørgsmål. Nej, der er tre. Der er tre spørgsmål. Okay, det kan jeg godt lige overleve. Okay, den næste, det var en, som Robin også fik, da han var herinde. Han valgte ikke at svare på den. Hans var lidt anderledes godt nok. Hans, det var, hvem var de grimmeste, du får? Hvem er de tre værste online coaches i branchen? Altså faktisk, så ved jeg ikke rigtigt, hvad der er af online coaches alle steder. Så du må have hørt et eller andet, tænker jeg. Jamen, altså en ting er at høre noget, en anden ting er at vide noget. Ja, det er selvfølgelig rigtigt. Og det gider jeg ikke at gå ind på. Det er jo i din optik. Ja, men det har jeg ikke nogen holdning til. Ah. Så tænker jeg, at vi tager 10 armbøjninger. Ja, men det gør vi. Det er fantastisk. Ej, kæft, vi bliver pumpet. Vi bliver bare pumpet her. Vi kører den igen, samme soundtrack. Du, hun er i fuld gang. Altså, der er en ting, der er helt sikkert. Når du er gæst i min podcast, så kommer du sat med i form. Hvad siger du til det, du? Er det til at holde ud? Får du varmen nu? Du frøs lidt, da du kom ind, jo. Fantastisk. Okay. Nej, det er ikke så slemt igen. Nu har vi det sidste spørgsmål. Det leder os sådan lidt ind i den snak, vi skal tage i gang med i dag. Fordi det sidste spørgsmål, det er, hvad er din egen største usikkerhed, når det kommer til din fysik? Det var svært, synes jeg. Mm? Min egen største usikkerhed. Det kan også være, at du har to, og så bare vælger en. Altså, jeg kan godt fortælle dig, for mit vedkommende, hvis vi skal tage den meget hurtigt, så har jeg det sådan lidt, at når jeg står med fronten til, så føler jeg, at min hofte er alt for bred i forhold til min skulderbredde. Det føler jeg, det bevirker, det ligner, at jeg sådan kører lige op og lige ned, så du ved, hvad jeg mener. Og det er sådan en af mine usikkerheder. Vi har alle sammen usikkerhed. Vi har alle sammen et eller andet, vi er utilfredse med. Så jeg tænker, at det har du højst sandsynligt også. Ja, altså... Det lyder måske sådan lidt, altså du ved ikke, om det lyder snobbet. Jeg er bare glad for det hele. Nej, men det skal slet ikke lyde sådan, men jeg tror bare, at jeg begyndte at få et helt andet syn på mig selv, fordi jeg har været atlet før. Ja. Og jeg begyndte at acceptere, at jeg skal ikke ligne en atlet hele året rundt. Mm. Det største issue, jeg har haft, har været min mave. Det her med ikke at have synlige abs. Men jeg er egentlig ved at være der, hvor sådan, det får jeg ikke, hvis jeg ikke gør mere for det. Nej, altså, så... men jeg tror også, der er stor forskel på tilpas og tilfreds. Ja. Altså, jeg føler mig jo tilpas med, at jeg har den her bredde. Jeg er ikke tilfreds med, at jeg har den, men jeg føler mig tilpas med det. Det er bare, hvad det er, og jeg kan blive ved med at arbejde på det. Ja. Men der vil altid være et eller andet. Også noget som, hvad pokker det kunne være. Jeg havde, da jeg var yngre, havde jeg sådan lidt øjenlåg, der hang lidt mere end det andet. Ikke? Altså, men det har jeg jo fået opereret ting. Jeg har jo fået lavet. Så. Se, okay, så er du ikke utilfreds med det længere. Nå, men det er de ting, som jeg var rigtig utilfreds med. Dem har jeg fået fikset, og altså sådan... Og så inden du fik det fikset, hvad var du mest utilfreds med? Jamen, altså, dengang inden jeg fik lavet bryster, var jeg utilfreds med mine bryster. Og, okay. Og altså sådan... Dem har du ikke fået lavet, jo. Nej. Vel, det... tror jeg altså ikke. Altså sådan, men ikke sådan, ja, faktisk så er det ikke, fordi det skal lyde som om, at nu jeg bare elsker mig selv på den måde, men jeg føler ikke, at jeg sådan er det, at jeg har mig utilfreds med, eller det er jeg ked af på nogen som helst måde, men jeg træner også i dag for at blive stærkere og bedre, og lægger mit fokus i det, og ikke på mit udseende. Jeg tror også, nu har jeg jo selv været i mens fysik, og jeg tror også, at dengang, der fokuserede man rigtig meget på, hvordan ser jeg ud. Og der har været sådan en overgang nu her med, hvordan det er gået fra, hvordan ser jeg ud, til hvordan har jeg det. Altså sådan, hvad er egentlig vigtigst? Hvordan har jeg det, eller hvordan ser jeg ud? Ja. Og når du har det godt, jamen så ender du automatisk også op med at se en lille smule bedre ud i dine egne øjne. 100%, fordi man er positiv, og altså det her positive mindset, det fører også bare til flere positive resultater, fordi man ser dem. Ja, lige præcis. Man ser de her resultater, lige ikke? Præcis. Men jeg kan så også huske, overgangen fra det her med at være i sceneform til lige pludselig at skulle acceptere, at man ikke var det. Det var færdigt. Hold nu op. Altså, der taler vi tæt på depression og spiseforstyrrelse. Helt sikkert. Jamen, det, altså, og det tror jeg er, det lyder rigtig skræmmende at sige, men jeg tror faktisk, det er mere eller mindre normalt. Og det er det jo, fordi du har levet så, altså sådan,
Du har været meget restriktiv omkring alt, hvad du gør, og det eneste, du har haft i hovedet i så mange måneder, det er simpelthen, hvordan du ser ud, og hvordan du skal se ud. Ja. Og når man så skal lægge alle de ting væk, og lige pludselig leve normalt, eller hvad man siger, så, altså, så kan det bare ikke undgås, at man er holdt fast i de vaner, man jo har sat for sig selv i så lang tid. Du har også ufattelig mange af de her unge piger, som hopper på scenen, hvor at, altså, man kalder det diæt, men hvis du kigger på det udefra, så er det jo en decideret spiseforstyrrelse, de ender op i mange af dem efterfølgende. 100%. Og du har mange coaches, der desværre ikke har et opfølgningsforløb efterfølgende. Hvis de har været på scenen en gang, og de beslutter sig for, at de ikke skal på scenen igen, så er det som om, så kan de klare lidt sig selv. Ja. Men der bliver bare, der er en hel fase, der bliver glemt efter det her. Det er det mentale i, at man er færdig med at køre på diæt. Hvad skal der nu ske? Og ja, der opstår de her spiseforstyrrelser. Det gør de, og jeg tror også mange gange, at det er atleterne selv, fordi nu har man overstået det her. Nu får man endelig lov. Så skal man bare slappe af, og så gider man ikke alt det der. Nej. Så selvom coachen siger, du bliver altså nødt til lige, og du ved, ah, det er flot, jeg skal bare ud og hygge mig. Altså, det var sådan, jeg selv havde det. Der var fandme ikke nogen, der sagde til mig, eller de skulle ikke sige til mig, hvad jeg skulle gøre, men jeg skulle spise. Alt det der reverse diet, som man så skulle køre efterfølgende, det gjorde jeg altså heller ikke efter. Jeg kan huske, jeg gik fra 93 kilo, da jeg stod på scenen, til at veje 108 en uge senere. Ja. På en uge. Ja. Altså 108. Det er sindssygt. Jeg havde fordoblet min fedtprocent på 14 dage, så det var sgu også meget godt gået. Fordoblet din fedtprocent på 14 dage? Respekt. Så skal man altså sidde igennem, man skal. Det er helt sikkert. Der får Michelin-manden altså kamp til stregen. Det er helt sikkert. Det er jo godt, det ikke fortsat. Det tror jeg på. Så havde jeg ikke siddet i den her stol i dag i hvert fald. Åh ja. Ej, så havde vi nok skulle have det over i den der stol, lænestolen i stedet for. Men lad os sige, du arbejder meget med kvindelige klienter, gør du ikke? Jo. Ja. Også mænd, men primært, ja. Primært kvinder. Fordi nu lidt i led med det her spørgsmål, jeg lige stillede dig med, hvad er din egen største usikkerhed, så kunne jeg godt tænke mig, at vi kom ind på noget af det, som du og jeg havde talt om, vi skulle tale om i dag. Kropsidealer generelt. Ja. Sådan, hvad er kvinders største udfordring, når det kommer til deres eget selvbillede, og hvad holder dem egentlig tilbage fra at komme i gang med en livsstilsændring? For tit og ofte så ser jeg det som om, at det er usikkerheden i sig selv, der holder dem tilbage fra at faktisk overhovedet komme i gang. Ja. Jeg tror også, det er det her med, at de er så bange for at fejle, at de et eller andet sted ikke rigtig tør at tage springet, fordi hvad nu, hvis det ikke går? Og man kan sige, som jeg også tit og ofte siger, når jeg snakker med dem, det er jo meget sådan, jamen, hvad kan du miste på at prøve? Altså sådan, du kan kun vinde på at prøve, fordi du er alligevel i noget, som du ikke stiller dig tilfreds med, så du er nødt til at gøre noget jo for at, ligesom at tage det skridt videre. Ikke? Men hvad tænker du, altså, når de så endelig er kommet i gang? Ja. Lad os sige, det er en kvinde, der tager kontakt til dig. Hun er utrolig usikker på sig selv, og den måde, hun opfatter sig selv på, når hun kigger sig selv i spejlet. Men du får en overtale til at sige, ved du hvad, du skal i gang med at ændre det her. Vi skal ligesom have styr på det her. Når så hun er i gang, hvad er udfordringen så med ligesom at få hende til at fortsætte? Fordi hun har jo stadigvæk alle de her tanker. Hvordan ændrer man det? Altså, hvordan ændrer man et tankemønster hos en person, der bare siger, jeg er dybt utilfreds med det, jeg ser her? Altså, man kan sige, det der med at arbejde med tanker og med mønstre og sådan, det er noget, der tager tid, og det skal man acceptere. Altså, man skal acceptere, at det er en proces, og det ikke er noget, der sker på 14 dage. Mange af de klienter, som jeg har, er måske nogen, der i flere måneder eller flere år, måske hele deres liv har levet med en krop, som de faktisk har været rigtig ked af. Og man kan bare ikke forvente, at man på en måned kan være totalt tilfreds og se sig selv i spejlet som den her drømmekvinde, man ønsker at være, og bare acceptere, at nu er jeg bare fuldstændig, som jeg er. Det er en proces, man skal igennem, og det er noget, man kan arbejde med. Det er noget, man skal arbejde med for at komme derhen. Jeg tænker jo lidt, at det her billede, som den her person nu har sat op i hovedet med, sådan her vil jeg godt se ud, den tænker jeg er sådan lidt fejlplaceret, fordi tit og ofte så jagter de her personer et billede, som egentlig ikke er, det er egentlig ikke det, de burde jagte. De burde jagte den her, som vi talte om tidligere, tilfreds versus tilpas. Ja. Hvor jeg siger, men hvis du er tilpas med der, hvor du er, fordi du ved, du er i gang med en udvikling, så gør det ikke så meget, at du ikke er tilfreds. Du vil altid arbejde på dig selv. 100%. Og jeg synes, vi sætter for meget fokus på det her med, at man skal have den her drømmekrop, hvor drømmekroppen, det er sådan lidt det er en ting, der ligger langt ude. 100%, og der er lang vej dertil. Og måske skal man heller ikke have drømmekroppen, for nej, hvad, præcis, er det? Hvad er det? Bliver man nogensinde tilfreds? Ja, fordi jeg har min drømmekrop er min egen krop. Det vil altid være min drømmekrop. Jeg kan hele tiden udvikle på den, men jeg drømmer ikke om at have en eller andens krop. Nej. Og det er jo der, hvor hele det her Instagram-game også kommer ind, ikke? Jamen, jeg tror også, at det, der er i det, er, hvis man nu for eksempel står med en vægttabsklient, som vejer mange kilo og rigtig gerne vil tabe sig, så for hende er drømmekroppen jo at være i en mindre krop. Jeg synes, ligesom dig for eksempel.
For nogen altså måske. Mere trænet, tonet, som de kalder det. Det behøver det ikke nødvendigvis at være, men det kan det være. Det kan også bare være, at hun ønsker at være i en krop, der er mindre end den, hun er i, og det er for hende en drømmekrop. Ja. Så det behøver ikke at være, at det er et bestemt billede, men mere altså sådan tanken omkring, at man ønsker at være mindre end det, man er, eller være større, eller hvad man nu engang ønsker sig. Men jeg tror også, drømmebilledet eller drømmekroppen, den skifter måske lidt i den her persons opfattelse, når de har de her små succesoplevelser undervejs. Nu havde min kæreste en klient, som havde tabt sig til det punkt, hvor hun glædede sig bare helt vildt til, at hun for første gang i sit liv kunne trække i en kjole og gå til et bryllup og vise, hvor meget hun egentlig havde tabt sig. Og vi sad og funderede over den her følelse et kort øjeblik, fordi jeg har aldrig været overvægtig, og min kæreste har aldrig været overvægtig. Du har heller aldrig været overvægtig, vel? Altså, jeg tager lidt på i forbindelse med en konkurrence, ja, 16 kilo eller noget, men jeg tror, for nogen vil det ikke være overvægtigt på den måde. Så lad os sige, det tankemønster, det bruger jeg sådan god om tid på at prøve på at sidde egentlig og fundere over. Og så hele den her følelse, hvor jeg tænkte, hold kæft, hvordan må hun egentlig have det, når hun går til det her bryllup med venner og familie for første gang i sit liv og trækker i den her kjole. Den her følelse, hun står med, må være fuldstændig vanvittigt fantastisk. Ja, helt altså, ubeskriveligt faktisk. Ja, og lige der tror jeg måske drømmekropsaspektet, den tager lidt et shift. Ja. Og så går vi over til det der med, hvordan ser jeg ud versus hvordan har jeg det. Ja. For jeg har mange klienter, der undervejs måske ikke rammer det mål, som de gerne vil vægttabsmæssigt, fordi der er plads til fornøjelse, der er plads til livsstil og alt 100%. Det her. Men til gengæld så deres mindset shifter fuldstændig. Ja, og det er jo det vigtigste. Helt 100%. Fordi jeg har prøvet at have en sixpack og være langt nede i fedtprocent. Det gjorde dig ikke gladere, gjorde det? Jeg var tværtimod faktisk overhovedet ikke glad. Ej, du kunne ikke spise pizza? Jeg kunne ikke tænke, at hele mit liv var jo at se ud på den måde, og jeg var ikke glad. Jeg var ikke social, jeg havde det bare ikke godt. Så man kan sige, for mig har jeg fundet ud af efterfølgende, jeg er meget glad i den krop, jeg er i nu, og har det godt nu. Så jeg vil ikke tilbage til den krop, fordi jeg ved, hvad det kræver at være der. Og jeg tror, der er rigtig mange, der også finder ud af på vejen, hvor meget det rent faktisk også kræver at skulle helt derned. Ja. Og det er bare, altså sådan, det er bare ikke for alle. Det, altså, du skal stille det op som om, det her det er måden, jeg skal leve mit liv på resten af mit liv. Præcis. Men det kan man ikke i den form. Nej, det er jo det. Så du skal jo finde en form. Lige nu der har jeg en form, hvor jeg føler, at det her, det er sådan, jeg er 2 kilo enten den ene vej eller den anden vej, ja. Og jeg er rigtig tilpas. Ja. Jeg kan spise en burger her, jeg kan spise en pizza der, jeg kan spise en lille smule blandt selv slik, men jeg har det godt med min træning, jeg løfter tungt, jeg løfter mange gentagelser, jeg kan lave crossfit, jeg kan løbe, jeg kan bokse, jeg kan svømme. Og det er der, dit fokus ligger. Det ligger ikke på din vægt eller på din form. Nej, det ligger bare i min balance. Præcis. Jeg er så skide heldig, fordi jeg er sindssygt tosset med at træne, så har jeg altid en rigtig god form, for jeg kan ikke finde ud af at sidde stille. Nej, men jo, balancegangen er det, der fylder mest for mig. Ja. Og hvis jeg har det dårligt, nu har jeg lige haft en uge, hvor jeg har haft sådan et halvskidt, og der går det op for mig, okay, men jeg har det dårligt, fordi der har manglet et eller andet. Ja. Og så finder jeg ud af, okay, det er fordi, jeg spiser for meget junk hen over den sidste uge, så sover jeg dårligt, og så får jeg det halvskidt og sådan noget, og så nu shifter vi den lige lidt og skifter lidt igen. Ja. Og så kommer balancen af sig selv. Lige præcis. Og det er jo ikke fordi, at man ikke kan tillade sig, når man går i gang med en livsstilsændring, at spise slik. Eller, altså jeg tror også, det er misforstået for rigtig mange mennesker, det her, nu skal jeg i gang, så nu må jeg ingenting mere. Jamen der er jo kæmpe forskel på en diæt og en livsstilsændring. Jamen jeg tror ikke rigtig, folk kender forskellen. Det oplever jeg tit sådan, hvad er forskellen? Nu må jeg aldrig spise usundt mere. Den tager vi faktisk senere, fordi vi har noget, vi skal igennem noget, der hedder sundhed også. Ja, men lad os lige holde fast i den. Vi skal lige holde fast i, hvad er forskellen på livsstilsændring og diæt? Og den skriver jeg lige ned her med det samme, sådan, så vi har den. Er det noget, jeg skal svare på nu? Eller nej. Den tager vi, når vi gennemgår sundhed, så kommer vi lige tilbage til den, for den synes jeg faktisk er ret relevant. Ja. Men jeg kunne også godt tænke mig at vide, med de kvindelige klienter, du har, hvad er deres, hvad oplever du, kvinder er mest utilfreds med? Altså sådan en kropsdel, tænker du, eller bare... Hvad mener du? Jamen, vi kan gennemgå det hele, men altså, jeg tænker sådan lidt, det jeg hører oftest, det er jo sådan noget som, jeg føler, min talje er for bred, jeg føler, jeg har for store lår. Jeg vil gerne have en stor numse, men jeg vil samtidig ikke større lår. Det er sådan en klassiker. Ja. Den hører jeg rigtig meget, faktisk. Eller at folk gerne vil, eller altså sådan tabe sig bestemte steder, ikke? Det her ja, med, punkt, altså sådan, forbrænding. Jeg vil gerne have mindre lår, men større numse, og altså sådan, du ved, de her ting, ikke? Ja. Så det er, lad os sige, største usikkerhed, hvis vi skal liste dem, så er det er jo primært sådan noget med, at det er jo egentlig sådan noget sculpting, de er ude i, at de gerne vil have rundet større numse, smallere lår, fastere arme, og så er det ord, der bliver brugt rigtig meget, tonet. Ja, tonet og strammet op, det er... Skal vi ikke lige en gang for alt, hvad er tonet? Fordi... Jamen altså, tonet for mig, og formentlig også for mange andre, er jo, at man har mere synlige muskler. Altså, at man er længere nede i fedtprocent. Ja, lige præcis. Det tænker jeg må være at være tonet. Ja. Om det så er med store muskler eller ej, det tror jeg ikke har så stor betydning, så længe du bare er længere nede i fedtprocent og kan se musklerne. Men problemet ligger jo så lidt i, når man får en klient ind, som
er på den blødere side, men ikke overvægtig. Bare god gammeldags tyndfed, som man vil kalde det. Ikke? Og den her person så siger, jeg vil godt være mere tonet. Der bliver jeg jo nødt til at forklare dem, jamen prøv at høre, tonet kræver, altså, at vi får bygget noget muskel først, for hvis vi bare trimmer dig, jamen, så bliver du ålet tynd. Ja. Og ikke slank, men tynd. Og der er også forskel. Ja. Så hvordan håndterer du sådan en klient? Jamen, det er lidt med forskel, for det kommer også an på, hvordan de lever, og hvad de har plads til i deres hverdag. Fordi jeg kan jo sagtens sidde og sige, jamen, så skal du bare gå i træningscenter 5 gange om ugen, og så skal du spise sådan og sådan, og så skal du gøre det og det. Men det hjælper jo ikke noget, hvis den her klient ikke har mulighed for at gøre de her ting. Så jeg snakker rigtig meget med min klient om det her med, sådan, hvad har du mulighed for i dit liv, og hvad er muligt fremadrettet? Fordi rigtig mange af de mennesker, der gerne vil de her ting, de er ikke vant til noget af det. Så for dem, bare det at komme op i træningscenteret, kan være et stort spring. Så måske skal man lige starte der og først lære omkring vaner, mønstre, komme afsted, gøre alle de her ting. Så mærker de også, okay, der sker rent faktisk noget, og så kan man stille og roligt finde den vej, man skal gå. Men hvad vil punkt nummer 1 være i en proces hos dig, hvis du siger, at det er vanemønstret, vi skal ændre? Hvad går du ind og gør sådan, altså rent teknisk, hvis der er en kvinde, der skal have ændret sit vanemønster? Hvad arbejder du med undervejs i sådan et forløb? Det er meget forskelligt, fordi det kommer lidt an på, hvad deres problematik er. Hvis det for eksempel er mad, der er et problem, og det er det for rigtig mange kvinder, så kan det være først og fremmest at blive bevidst omkring sin spisemønstre. Spiser du, fordi du keder dig? Spiser du, fordi du er sulten? Stressen. Er det fordi, præcis, du ved, har du sovet for lidt, alle de her ting? Ked af det. Ja, og det er der bare rigtig mange, der gør, og så begynder man også måske at kigge lidt mere ind på sådan, okay, jamen, har du fået for lidt søvn denne her uge her? Okay, det har de måske. Okay, men kan det så hænge sammen med, at du ikke har ret meget energi? Mm. Og når du ikke har ret meget energi, så begynder du at snakke mere om aftenen. Kan du lige prøve at få lidt mere søvn ind? Og så ser vi næste uge an og ser, okay, jamen, fungerede det? Det gjorde det. Mm. Du ved, så mange gange er der også mange andre ting i det, end bare lige maden og træningen. Altså, det er sådan en proces, du tager undervejs. Du kan ikke bare stille op i punkter. Nej, jeg kan ikke sætte det på, hvad jeg gør, fordi det kommer an på det den enkelte og den enkeltes problemstilling. Apropos energi og overskud, der er du. Can you pass me a Noco Miami? Yes. Så tager jeg en Men ja, jeg kunne godt tænke mig at høre lidt, fordi nu har vi talt om, hvad usikkerhederne kan være. Vi har talt om, hvad gør du rent procesmæssigt? Du starter meget med det her med vanemønstre, og hvorfor er det egentlig, du spiser på de her forskellige tidspunkter, og hvad er det, du vælger at spise? Og, altså, meget det her med stress, søvn, er du ked af det? Men jeg kunne godt tænke mig at vide, hvor tror du, at den her usikkerhed stammer fra? Fordi i min verden, sådan som jeg ser det, så er der jo kommet langt mere usikkerhed hos kvinder, end der nogensinde har været før. Ja. Og jeg er slet ikke i tvivl om, faktisk. Det er jeg heller ikke, men jeg vil gerne høre dig sige det. At det stammer fra sociale medier. Ja. Og det gør det, fordi at man kan med et klik gå ind på nettet, og så kan man se alle de her flotte kroppe, og sidde og tænke, ej, sådan vil jeg også gerne se ud. Og hvis jeg nu bare lige starter med at træne, så kommer jeg nok til at se sådan ud. Mm. Og det gør man ikke. Så det er, altså, det er sammenligninger, du tænker på? Det tror jeg. Ja. Jeg tror, at altså sådan, også når vi kigger i fjernsynet, alle de ting, vi bliver boomet med, altså der er hele tiden højere og højere krav til folk, forventninger. Vi vil gerne være en god ven, en god kæreste, en god mor, en god alt muligt, du ved ikke. Og samtidig så skal vi også tage os af os selv, og vi skal kunne arbejde, og vi skal kunne alting, ikke? Mm. Så vi skal mestre alting. Og når vi så samtidig på de ting, vi kigger på med kropsidealer, også kigger på nogle mennesker, som vi tænker, hold da op, hvor er de flotte, så drømmer vi os måske også lidt hen til, ej, tænk, hvis vi så sådan ud. Og det tror jeg har en stor betydning for mange. Jeg tror, du er helt ret. Jeg havde lige den der med forventninger, den kan jeg godt, den bider jeg sgu fast i, for jeg har haft flere klienter der igennem tiden, hvor jeg også har måttet sætte dem ned og så sige, prøv at høre, prøv nu lige at skrive ned, hvad er det, du forventer, du skal kunne nå på en dag på 24 timer? Ja. Fordi det kan højst sandsynligt slet ikke lade sig gøre. Nej. Det er fint nok at have forventninger til sig selv, men have altså realistiske forventninger til dig selv. Præcis. Hvis man har forventninger til sig selv, så skal man jo også et eller andet sted finde ud af, at er i stand til at udføre de her ting. Og hvis man ikke er det, så skal man sætte forventningerne ned, for ellers så vil man bare rende rundt og slå sig selv oven i hovedet. Altså, der er 24 timer på et døgn. Jeg kan godt forstå, hvis du sætter forventninger til dig selv, der er høje, og du så ikke indfrier de forventninger og prioriterer anderledes ved at se Netflix, eller bruge en ekstra halv time i karbadet, eller hvad pokker der kan være, så kan jeg godt forstå, at du føler dig nedslået, at du føler dig som en fiasko, at du føler, at du ikke er god nok. Fordi du har sat nogle forventninger til dig selv, som ligger for højt i forhold til, hvad du har tid til at indfri, i forhold til, hvad du har behov for, eller i forhold til, hvad du egentlig har lyst til. Ja. Og der går det galt. Og det er den største fejl, de fleste mennesker laver, tror jeg. For høje forventninger? Ja. Ja, jeg tror, du har ret. De sætter simpelthen for høje forventninger til sig selv, og egentlig ikke ved, hvad det kræver at udføre de her ting. Mm. Og så fejler de, og det, altså sådan, den der med motivation, den hører man jo også rigtig tit. Jamen, jeg har ikke nogen motivation, så jeg fik ikke lige
Jamen, motivation er ikke noget, der skal drive dig til at gøre de her ting. Altså, jeg hader motivation. Ja. Motivation er noget, du kan få af at gøre noget godt, og kan mærke, at det her, det er fedt. Ja. Og så har man lyst til at gøre mere af det. Men motivation er ikke noget, der skal drive dig til at gå i gang med de her ting. Det skal være lysten til at ændre noget. Altså, jeg plejer at sige til mine klienter også, at motivation, for mig, motivation er fuldstændig ligegyldig. Motivation er sådan en ting, der er god at have, når vi har den. Ja. Og så rider vi højt på den bølge, så er det bonus. Fedt. Ja, det er en bonus, ja, ja. Fordi den er fed, når den er der. Ja. Men det er ikke en come and go currency. Den vil ikke altid være der. Den Præcis. Vil forsvinde. Og hvis det er en livsstil, så skal man jo heller ikke være motiveret hver eneste dag. Det kommer ikke til at ske. Nej. Og det er også derfor, jeg plejer at sige, jamen hvis lysten ikke er der, og motivationen ikke er eksisterende, jamen så er der én drivkraft, der altid skal holde dig kørende, og det er viljen. Ja. Det er altid viljen, der vil sejre. Du har med garanti også haft de der aftener derhjemme, hvor du har haft de her to stemmer inde i hovedet, der har kæmpet, hvor den ene har sagt, du skal op og træne, og den anden siger, du behøver ikke til op og træne. Altså, dengang jeg var på diæt, der lider jeg jo sådan der. Hvad nu, hvis du lige spiste det? Ej, det skal du altså, ikke. Jeg kalder mine for Iberbo. De har sådan en indre kram. Iberbo, de kæmper nogle gange. Mine har ikke fået navn endnu. Du skal så give dem navn. Ja. Altså, Bo, han vinder ret tit, og han er heldigvis ham, der smider mig op i centret, vil jeg sige. Ja. Men der sidder man med den der indre kamp, og der er det sgu altså viljen, der trækker. Det er sgu ikke motivationen. Men til gengæld, når viljen så har trukket dig op på en dag, hvor du ikke har haft lyst, så er det som om, så er der lige lidt motivation. Det er jo klart, fordi så får du jo det her, som du søger, den her accept over for dig selv også. Hold kæft, man, jeg gjorde det, kæft, det var fedt. Du får det her kick. Ja. Det er ligesom at tage op og træne, når du er møgtræt. Kræver lige et godt sæt, så er du bare mega meget energi. Har man bare den fedeste. Ja, lige præcis. Yes. Og de tungeste løfter en eller anden grund. Hvad sker der for, at man løfter godt, når man er træt? Det gør jeg i hvert fald. Ja, altså, jeg synes, det er lidt med forskel. Jeg kan sgu ikke rigtig finde ud af, hvornår jeg lige gør det. Men når jeg har spist, eller ikke har spist, eller når jeg har det ene eller det andet, jeg synes, det er svært. Det er sådan, ja, det er lidt med forskel. Hvad synes du om alle de her tøser, der lægger billeder op på Instagram lige i øjeblikket, hvor de... Så står de med sådan en eller anden booty pose, og så på billedet ved siden af, så står de med sådan en slap numse, og så står der Instagram versus reality. Har du set nogle af de billeder? Ja, det synes jeg kommer med alt muligt. Og man kan sige, jeg synes et eller andet sted, at det er jo ret fedt at oplyse folk, at når du stiller dig op og poserer på et billede, så ser det altså anderledes ud, end hvis du bare står normalt. Altså jeg overvejede lidt at gøre det samme med sådan en mandebillede, men så lavede den sådan Instagram versus reality, hvor sådan på reality-billedet, der står jeg sådan fuldstændig slap, ikke noget lys, og jeg er bare sådan bare uden olie. og så på Instagram-billedet, så står jeg med sådan en lampe heroppe med ovenlys. Ja. Og så har jeg lige smurt mig selv ind i sådan noget babyolie. Og så står jeg og spænder, så jeg skide i bukserne. Ja. Altså, det er jo, man bliver nødt til at se det for, hvad det er. Billedet er selvfølgelig opsat, når det skal forestille at være et flot atletbillede med henblik på, at der skal være fokus på dine muskler og den rigtige belysning. Sådan, så vil det altid være. Ja, og så kan man sige, at det, vi smider på sociale medier, er jo også noget, vi ønsker andre mennesker skal se. Præcis. Jeg lavede faktisk et opslag på min story her for ikke så lang tid siden, fordi jeg havde fået at vide af et barn, at jeg havde røde streger på maven, og hvad det var for noget. Og jeg var bare sådan, jamen det er delstreger, sådan ser man ud, når man er siddet ned, du ved, og sådan ser jeg ud, når jeg er siddet ned. Oh, ja. Og det lavede jeg en story med, hvor jeg siger sådan, det er altså ganske normalt, at man har fået det på maven, når man sidder ned. Så på den måde, altså sådan det der med at vise, at det er normalt, du skal ikke være i en eller anden bestemt form for at føle dig god nok. Altså, jeg kan godt lide fokuset på det her med at føle sig tilpas i sin egen krop. Ja. Men jeg er også lidt på sideplan omkring det her. Der er nogle enkelte profiler, der gør det, som jeg synes gør det rigtig godt, for de gør det kontinuerligt. Ja. Har meget fokus på det her med, at du skal være tilpas. Så. Men så er der også nogle profiler, hvor jeg synes, de lægger det op, som om, at det er blevet sådan dille at gøre det. Ja. Fordi så ser jeg på nogle af deres andre billeder, og så er det alle sammen sådan nogle opstillede billeder, hvor de bare er top-tunet, trimmet med den rigtige pose, med benet bagud, og så bootyen den popper, ja, og sådan noget. Ja. Og så tænker jeg bare sådan, okay, men hvad er det billede så egentlig for? Er det for at fortælle folk, at alle de andre billeder, jeg har lagt op, de er totalt fake? Ja, jamen, vi er helt enige. Der synes jeg, det bliver sådan lidt mærkeligt. Og igen handler det jo om anerkendelse. Ja, fordi nu smider jeg det her billede op, så får du måske en masse likes, fordi det viser sympati. Fordi præcis, fordi ej, hvor er det fedt, du også kan vise den side af dig selv. Men igen er det jo anerkendelse. Ja, og det er det jo med alt det, der bliver lagt op, kan man sige. I min verden ville det sympatiske jo være, at alle billeder så var på den måde. Og der er nogle profiler. Nu har jeg en pige, jeg også taler med om at komme ind i podcasten. Nu vil jeg ikke sige, hvem det er endnu, for vi skal lige have det bekræftet. Men jeg synes, hun gør det rigtig godt med det her at sige, at alt, hun lægger op, det er som om, hun har taget alle billederne med sin telefon. Jeg siger ikke, det er dårlig kvalitet, jeg siger bare, det er ægte. Ja. Og der kan jeg forholde mig til det. Og så er der nogle profiler, hvor så lægger de det der billede op, og så kigger jeg på alle deres andre billeder, og så er det så overredigeret, at det halve kunne være nok, for bare tænker, hvad er pointen så med at lave det billede der? Hvad er egentlig budskabet med det, du lægger op der? Ja. Er det, jamen jeg forstår, hvor I kommer fra, jeg ved det hårdt, men det her det er sandheden, eller er det for at få en masse likes? Altså, nu bliver jeg nok upopulær. Likes. jeg tror, det er anerkendelse for nogen. Ikke for alle, men for nogen vil det helt klart være det, fordi at man har fundet ud af, jamen, det er...
Der vinder man lidt point der. Det er det. Ikke? Nu har vi lige det er virkelig tavligt, jeg siger, og jeg... Nej, I don't give a f- Men ja. Nu har vi lige vi har brugt Instagram-algoritmen. Vi smider lige sådan et billede op her, og så spiller det bare for alle, og så synes de bare, jeg er den fedeste. Så hvis mig og Bille lægger sådan lidt op, så ved I, det er for anerkendelse. Jeg lægger 100% lidt op senere, hvis ikke I liker det, så bliver jeg virkelig skuffet. Ja. Fordi jeg har gjort det, jeg kommer til at lægge det op. Jeg skal nok lægge det op, men nu bliver jeg nødt til at gøre det. Jeg har virkelig gjort mig umage med at lave det billede her, og jeg vil gerne vise mine delstreger på maven og alt der. Ja. Men jeg tror, du har ret. Der er rigtig meget sammenligning med sociale medier. Der er rigtig meget usikkerhed, der opstår hos specielt unge piger. Nu har jeg to små søstre, og jeg kan huske, at jeg blev så stjernetosset på Fie Laursen. Ja. Men det ved jeg. Ja. Jeg så lidt af kommentarerne. Jeg kunne heller ikke selv lade mig sådan lige at skrive en enkelt, og det gør jeg normalt næsten aldrig, for jeg gider ikke blande mig i sådan noget. Men lige så nogle gange, så kan man ikke. Du skrev sådan en, hvad skrev du? Ja, men det tror jeg, fordi jeg kunne ikke helt lade være med sådan noget. Men det vilde ved det er, at jeg fik hende i røret. Er det rigtigt? Ja, og hun ville gerne starte op. Hun havde lukket sin YouTube-kanal, og hun skulle bare i gang med at være et godt forbillede, god rollemodel for alle de unge piger derude. Okay. Og nu mente hun det virkelig. Nu ville hun gerne. Så hørte jeg ikke fra hende i 2 uger. Og så startede hun en OnlyFans page og flyttede til Spanien. Super. Sammen med hendes bror. Ja. Jeg kan ikke lade mig tænke på, der er jo ikke, altså, hvem er det, der tager alle de her billeder og de her videoer af hende, når hun kun er sammen med sin bror? Ja. Jamen altså. jeg har ikke sagt noget. Jeg siger bare, det virker lidt mærkeligt allesammen. Det virker lidt spøjst. Ja. Prøv at tænke over det. Det synes jeg bare et eller andet sted igen understreger det her med, at der er for mange derude, der egentlig ikke er interesseret i modtageren. De er interesseret i sig selv og det budskab, de sender ud, med hvem de er. Ikke? Hvem er det egentlig, der ser det her? Jeg blev sygt også på hende, da jeg var i Vietnam, fordi hun havde lavet... Kan du huske, at hun lavede vandfaste? Ja, det kan jeg godt huske, der var noget om. Og det er jo altså sådan fuldstændig hul i hovedet at sidde og opfordre folk til at gøre noget, man ikke aner en kæft om, og det kan jo være livsfarligt. Hun havde en kommentar på sit post fra en mor, der skrev, nå, nu kan jeg bedre forstå, hvorfor min 9-årige datter ikke har vel have andet end vand i 3 dage. Ja. Hvorfor hendes 9-årige datter ikke har vel have andet end vand i 3 dage. Ja. Der er altså et ansvar for dem derude, der har så stor en følgerbase, specielt unge piger. Altså sådan, nu bryder vi den jo lidt, fordi nu giver vi hende jo altså sådan opmærksomhed, og det kan jeg jo ikke selv lide. Jeg kan jo ikke lide at give dumme mennesker opmærksomhed. Nej, men man bliver også nødt til at råbe højt om det nogle gange. Ja, det er rigtigt. Jeg tror faktisk, du skrev på postet, jeg vil normalt ikke give dumme mennesker opmærksomhed. Jeg tror faktisk, det var det, du skrev det, på Instagram. Det har jeg nok gjort, fordi jeg synes, at jo mere vi taler om dem, jo mere får de jo den opmærksomhed, de søger, og jeg håber da, at hun ved, at hun selv er dum. Det håber jeg. Og det er rigtig tarveligt at sige. Men jeg håber, at når man siger sådan nogle dumme ting, man ikke aner noget om, som kan være livsfarlige for andre mennesker, at så er man klar over, at der kommer en masse negativ omtale. Og dum, det er jo dum, det, hun dum. Gerne vil have. Jamen, jeg er enig. Så hun får jo det, hun gerne vil have. Men og altså, det vil jeg bare give hende. Så nu vil jeg ikke sige mere om hende. Men, og vi hopper hurtigt videre fra den samtale. Det kan vi godt. Jeg kunne godt tænke mig, at vi kom en lille smule ind på, hvad sundhed er for dig. Og grunden til, at jeg har sat det her på som punkt i dag, det var faktisk, fordi jeg så en story, du lavede forleden. Og det synes jeg faktisk var en af de bedste stories, jeg har set fra dig altså, nogensinde. Ja. Nu laver du mange gode stories, men jeg synes, den her var fed. Fordi det var en sådan en storyteller-ting. Du var nede at handle. Og du står og laver en video nede i det her supermarked. Det har vi forresten også gjort med nogle Coco Pops og sådan noget ting. Det var sjovt. Men du står og nede at handle. Jeg kunne faktisk godt tænke mig, at du selv fortæller historien. Ja. Jamen altså, jeg er nede at handle og er i gang med at lave noget video. Sådan noget med Haribo VS Nødder. Bare sådan for at have nogle videoer, at kunne lægge op og fortælle lidt om de forskellige ting. Ja, altså sådan kalorier mellem nødder versus Haribo. Ja, lige præcis. Ikke? Sådan noget. Og så går jeg hen og altså handler jo faktisk imens. Ikke? Så jeg skal have de varer, jeg skal have. Og så køber jeg en is med. Mm. Og startede det ikke med, at der var en, der spurgte dig, fordi du stod og filmede, hvad laver du, eller hvad jamen, arbejder du? Da jeg så kom op til kassen, så den her dame her, hun siger så sådan til mig, hvad laver du? Sådan, jeg var bare lige i gang med at filme nogle videoer, fordi jeg er online coach, og skulle lige bruge de her videoer her. Så det er ikke noget negativt om jeres forretning, eller for jeg ved ikke, om hun tænker sådan, hvad fanden har du gang i? Og så siger hun sådan, så du spiser altid bare sundt. Og jeg var sådan... Hvad er sundt? Jamen sådan, nej, eller ja, eller jeg blev sådan lidt underlig, fordi sådan, det ved jeg egentlig ikke. Det er et bredt spørgsmål i hvert fald. Helt vildt, ikke? Sådan, hvad skal man, og hvem er der ikke stå der sådan, nej, eller ja. Og så siger jeg bare sådan, ja, sådan, den største del af tiden gør jeg jo nok. Og så, du ved, kører hun min vare hen ad båndet, og så tager hun isen op sådan, du ved, og viser mig den sådan, sundt, hva'? Slap du af, Karen. Ja, yeah, og skal du gå i dialog der? Der er jo rigtig mange, der har skrevet til mig sådan, sagde du ikke noget til hende? Og sådan, fordi jeg havde bare sådan, nej. Men, hvis hun ikke ved bedre, så er det sgu, altså...
Men spørgsmålet er, hvad for en is var det? Det var en Magnum Mandel, for det er min yndlingsis. Så kan jeg jo godt forstå, hun synes det ikke er særlig sundt. Så. Ja. Men igen, jeg havde det bare sådan, det siger jo også bare lidt om, at vi alle sammen har et forskelligt billede af, hvad sundhed er. For hende var sundhed jo i hvert fald ikke, at jeg spiste en is. Det kunne man jo tydeligt høre. For mig er sundhed at skabe balance, altså at være tilfreds i min krop, og kunne spise det, jeg har lyst til i begrænsede mængder, sådan så jeg stadig kan have den form, jeg har. Ja, men det er jo det her med at sige, at den ene skal ikke udveje den anden. Nej. Men der skal også være et... Altså, jeg spiser tit usundt. Det vil jeg gerne indrømme. Jo, men altså, som jeg også siger til mine klienter, igen, spis usundt. Det synes jeg også er et mærkeligt koncept, fordi hvad er usundt? Men for mange mennesker tror jeg, at usundt er sukker. Så hvis vi nu bare tager udgangspunkt i det, så må det jo være usundt at spise en is. Men om sukker er jo bare, lad os sige, sukker er jo bare et kulhydrat. Så det er jo monosaccharider, disaccharider. Altså, så i sidste ende, så er sukker jo det samme, som hvis du spiser pasta, brød, ris eller kartofler. Ja. Det er bare en hurtig optagelig kulhydratskilde. Yes. Så det der med at sige, men sundt og usundt, for mit vedkommende, jeg synes, det er meget irriterende. Ja. Jeg kan forstå, at man siger, at der er flere fiber i det her, der er bedre vitamin- og mineralbalance i den her. Men igen tror jeg også, det er fordi folk ikke ved bedre. Altså, de ved ikke bedre, end at når vi synes, at en is er usund, og vi synes, slik er usund, så det må vi jo hellere lige lade lidt være med. Ikke? Altså, sådan, så længe at du gør det i de rigtige mængder, så kan du jo spise lige, hvad du har lyst til. Der er ikke nogen, der skal komme og fuck med min skittelstænger. Nej. Nej. Men jeg tror, du har ret i det her med, at folk har måske, du siger forskellige syn. Jeg vil vælge at sige forskroet syn på, hvad sundhed egentlig er. Ja, uvidende. Ja, eller uneducated. Det er nok lidt det samme, ikke? Men jeg tror, det er vigtigt også for os som online coaches, at vi lærer folk, at det er, som du selv siger, med balance. Helt sikkert. Det aller vigtigste i en proces er at skabe balance, fordi ellers så holder den ikke i længden. Så hvordan skaber man den balance? Balancen, den skaber man først ved at finde ud af, hvad ens forventninger til sig selv er. Ja, nu er vi tilbage til forventningerne. Fordi hvis man har en forventning om, at jeg føler mig sund, hvis jeg aldrig spiser slik, så har man jo et eller andet sted et problem igen, fordi forventningerne til sig selv er for høj. Ja, de fleste kan heller ikke holde den. Så, hvis, så lige snart de så falder i, så ødelægger så de forventningerne. Og så kan det være lige meget, hvis du har fortsat. Nu har jeg piftet et dæk på bilen, så kan jeg så godt pifte de sidste tre. 100%. Altså nu er jeg faldet i. Jeg havde også over at falde i. Ja. Du kan aldrig falde i. Du kan altid justere i det senere. Ja, men den har jeg også haft flere gange, det der med at falde i. Og nu havde jeg en samtale med en klient her for ikke så lang tid siden, hvor jeg havde ham i røret. Og nu nævner jeg ikke noget navn, så bare rolig, det er fint nok. Men der havde han i røret, og vi talte lidt frem og tilbage, og siger han også, ej, men der var han faldet i. Så siger man, hvad er du faldet i med? Jamen, han havde faldet i med Coca-Cola, og han havde købt en sådan rigtig Coca-Cola. Så siger man, det skal der også være plads til en gang imellem. Så siger jeg, ja, men det var altså en kæmpe stor, altså det var en hel fucking Coca-Cola, han havde drukket, ikke? Og så må jeg også sige til ham, jamen, det her med at falde i, er jo lidt et mærkeligt koncept, fordi du er ikke faldet i. Du er gået ned i supermarkedet. Du har købt colaen. Du har taget et valg. Du har taget et valg. Du er gået hjem. Du har lagt den på køl, og så har du gået og drukket af den. Ja. Du har ikke bare sådan snublet og så billedet en hel cola. Nej, eller været på en øde ø, det var den eneste, der stod. Ja, præcis. Så tal Robinson style. Hvad har du taget med? Jeg har taget en cola med, og den skal jeg bare have, den her. Præcis. Så jeg er helt enig med dig i det der med fald i. Den holder ikke. Det er et spørgsmål om, hvad for et valg tager man, hvad man vant til, hvad har man vaner til. Altså, det er igen det her med mindsetet. Ja. Og så er det, jeg tror også, det er et spørgsmål om afvænding. Fordi hvis du er vant til det, så er det svært at sige nej. Det er samme med ryger og stofmisbrugere. Sådan er det jo med alle vaner. Altså kan man sige, når man skal begynde at ændre vaner, så er det jo svært, fordi du er vant til at gøre de her ting. Og hvis du lige pludselig skal blive vant til at gøre noget andet, så skal du jo arbejde lige så meget på det, som på den vane, du har fået indgroet. Præcis. Så det tager bare tid, og jeg tror også, at man skal acceptere, at man laver fejl på vejen, hvis man kan kalde det fejl. At man måske fejler i forhold til sine egne forventninger, og måske også skal kigge på, at de her forventninger har til mig selv realistiske i forhold til de ting, jeg gør. Helt enig. Helt enig. Og der tror jeg, at den fejler for mange. Men jeg tror også, den ligger lidt i, at der er forskel på kortvarig fornøjelse med resultater, der udløses med det samme, og så på, lad os sige, ikke fornøjelse på resultater, der udløses senere. Ja. Og sådan lige for at forklare det, så er det jo, altså hvis du går ned og køber en pose med en selvslæg, køber den, går hjem, spiser den, dopamin, det vil sige, du bliver glad, udløser glædeshormon, det er lige nu her. Ikke? Ja. Hvis du går ned og træner, løfter nogle vægte, kommer hjem, det ligner bare præcis det samme, som det gjorde, da du tog afsted. Du har måske en lille smule mere pump på, men resultatet ligger måske 2-3 måneder længere ned ad vejen. Ja. Så det er et spørgsmål om at sige, jamen er min kortvarige fornøjelse mere værd end mit langsigtede resultat?
Og så tror jeg altså også, det har rigtig meget at gøre med, om man er glad for det, man laver. Fordi, som jeg også plejer at sige til mine klienter, altså, der er ikke noget træning, der er bedre end noget andet. Det, du er gladest for, det er det bedste for dig. Fordi jeg kunne da sagtens tage ned og styrketræne 6 gange i ugen, men lige nu er det CrossFit, der gør mig rigtig glad at være med på hold, og du ved, alle de her ting. Og så er det jo det, jeg skal gøre. Både og, for der er også nogle realistiske billeder i det. Hvor hvis jeg har en kvinde, der skriver sig op til mig på et forløb, og så sender hun mig nogle billeder, og så siger hun, det her det er måden, jeg gerne vil se ud på. Men altså, så står der sådan en eller anden pige, hvor hun, jeg ved, hun har løftet vægte hende. Jeg kan se, hun er trænet, ja. Og hun løfter vægte. Og min klient så samtidig siger, men jeg vil kun gå til Zumba 2 gange om ugen. Ja. Så bliver jeg også nødt til at sige, så kan det ikke lade sig gøre. 100%. Altså der vil jeg også helt klart sige til mine klienter, sådan, jamen prøv at høre, det kan ikke lade sig gøre. Altså sådan, jeg vil gerne have kæmpe store muskler, og så vil jeg gerne træne 2 gange om ugen derhjemme. Ja, og det kommer bare ikke til at ske. Det er sgu fordi lidt svært de mennesker, der ser sådan her ud, som det her billede, du har vist mig, det er altså mennesker, der træner alle dage, nærmest 6 dage i ugen i hvert fald, ikke? Ja. Og spiser, du ved, på klokkeslæt nærmest. Ja. Og har smurt sig selv ind i olie med ovenlys og alt muligt, jamen, når de præcis, tager billedet. Ikke? Altså, ja. Og det er det igen med Instagram og forventninger og alt det her. Lige præcis. Så husk alle sammen, køb noget babyolie derude, noget ovenlys, og så kommer I lige pludselig i rigtig god form. Nej, spøg til side. Jeg husker, jeg havde engang en kammerat, der sagde til mig, at du er først i god form, når du kan tage et billede i dårlig belysning og være i god form. Eller altså, se ud, som om du er i god form i dårlig belysning. Jeg synes faktisk, det er modsat. Modsat? Ja. Hvis du kan tage et billede i god belysning, jamen, og være i god nej, form. Nej, men det lyder måske lidt fjollet, men dengang, hvor at jeg jo var i god form, som man jo vil sige, dengang jeg var atlet, der var det, altså sådan, også selvom jeg tog i god belysning, så var jeg jo stadig pisse utilfreds. Det er jo igen det der med selvbilledet. Det kunne være bedre, ja, du ved. Hvor altså, altså selvfølgelig, det er jo ikke alle billeder, hvor jeg synes, det er fantastisk, vel, men altså... Altså, jeg kunne godt lide det der... Jeg kigger mere på, men så sidder mit hår forkert. Det er sådan en dag, hvor jeg ikke altså, jeg kunne godt lide det der ordsprog med, at du er først i god form, når du kan tage et godt billede i dårlig belysning. Fordi så slukker jeg sgu bare lyset, altså, så kan jeg ikke se en skid, ja. Og så tænker jeg, det der, det ser skide godt ud, ja. Billedet er helt sort. Fantastisk, det er ligesom, det skal være, jeg kan ikke se noget. Det er super. Ja. Men altså, prøv at høre, dengang du var i god form, nu skal vi skal lige være helt enige om, at du altså stadigvæk er i virkelig god form, ikke? Altså. Jo, altså sådan i forhold til, hvordan mange andre måske vil se på det, så er jeg jo, men hvis du sammenligner med dengang jeg var atlet, så er jeg jo ikke. Så det kommer også an på, hvilke øjne du kigger med. Jeg vil sige, hvis jeg kigger med mine øjne den dag i dag, hvis jeg kiggede med mine atletøjne dengang, så er jeg ikke i god form i dag, men nej. Hvis jeg kigger med mine øjne nu her tilbage på dengang jeg var atlet, så ja. Var jeg i dårlig form dengang, for der var jeg jo ved at falde fra hinanden. Ja. Altså jeg kunne jo ikke... Jeg kunne ikke dødløfte det, jeg dødløfter nu, og løbe det, jeg løber nu, og sådan noget. Så det kunne jeg ikke. Og det er lidt sjovt, fordi god form for fitnessverden... Hvad er god form? God form for fitnessverdenen er jo, at du er langt nede i fedtprocent, og du ser hakket ud. Og ikke kan lave en skid fysisk. Ja, for andre mennesker er god form jo, at du kan løbe, og du ved, at du kan yde noget sådan rent træningsmæssigt. Ja, og for nogen, der er god form bare sådan en rund form, som du propper en dej ned i, og så hæver den sig som en kage. Ja. Skide god form. Så det er jo meget forskelligt, kan man sige, hvad man har i fokus, og hvem man er, tror jeg også. Men der tror jeg også igen, vi kommer tilbage til det her med, nu er det spørgsmål, vi kigger på tidligere, hvad er forskellen på livsstilsændring og diæt? Hvor diæt, det er atletbetegnelse. Vi går på diæt for at være klar til at stå på scenen. Yes. Livsstilsændring, vi finder en balance. Det var det, vi talte om tidligere. Der skal være plads til den der skide magnumis. Ja. Magnumandel, ikke? Jo. Ja, magnumandel. Det er klassiker også. Ja, ja. Jeg er veganer, så jeg spiser ikke. Jeg spiser kun deres veganske udgaver. Nå, okay, ja. Den har jeg ikke smagt veganer. Den smager faktisk fint. Ja. Du burde prøve den. Jeg kan godt lide de andre. Jeg tager en med til dig næste gang, så får du lov til at smage den der. Jamen, det er okay. Nej, men lad os sige, hvis man skal sådan meget skære ud i pap, hvad er forskellen på livsstilsændring og på diæt? Livsstilsændring er noget, du kan være i på sigt, som du er glad for. Ja, på evig sigt faktisk, ja. Eller sted, ja. Hvis du kan kigge frem og så sige, kan jeg være i det her om 2 år, eller om 4 år, eller... Altså, er jeg glad i det her, og ser jeg mig selv sådan her? Hvis man kan ikke ja til det, så er man, så er man fat i noget godt, så er det en livsstil. Mm. Hvis man kan se, at det her, det gør jeg lige nu for at få denne her form. Kortvarig proces. Ja, så er det en diæt eller en kur. Og ja. Det er jeg modstander af, fordi at det tager altid fart efter, ja. Når du er færdig. Så går du stik modsatte retning tit og ofte. Fuldstændig. Og det er bare fjollet. Altså, jeg kan ikke nævne de produkter, som jeg ikke bryder mig om, fordi det har jeg fået ved af min advokat, det må jeg ikke længere. Men der er nogle shakes derude og sådan nogle ting, som sådan nogle diætshakes. Nu vil jeg ikke sige, hvad det er, men det er sådan noget i min verden, der er kortvarig proces, hvor at det her, det kan du umuligt holde. Der er ikke nogen, der kan leve på en suppekur resten af deres liv. Der er ikke nogen, alt, hvor du kan sætte kur bagved. Ja, eller slanke produkt. Ja. Ja, altså sådan, nej, bare lad være med det. Du kan lige så 100%. Godt bare starte med at gøre det, som det skal gøres fra start. Så kan du også være i det på sigt, og så er der jo rigtig meget, der kommer ind. Jamen, det er jo en god kickstarter. Mm. Nej, du spilder din tid, fordi jamen, når du begynder at spise igen, så er det alt det værste på igen, som egentlig, du har tabt. Ja, det er jo ikke en kickstarter, det er et setback. Ja, fordi du spilder bare din tid. Ja, du har ikke en glidende, fin balance, en
glidende overgang til Præcis. At leve på det. Du har faktisk bare en fra 0 til 100, men i den forkerte retning. Præcis. Og så skal du lige pludselig til at starte forfra, når du endelig finder ud af, at det var måske ikke helt det rigtige, jeg gjorde der. Og så er det jo alle tankerne kommer, fordi åh nej, nu begynder jeg at tage på igen. Ja, for du begynder at spise mad. Jamen, apropos det der med at tage på igen, er du klar over, hvor mange kvindelige klienter jeg også har, der kommer over til mig, som har troet, de bare skulle sulte sig selv i en længere periode for faktisk at tabe sig. Ja. Og så er de op med at skal igennem sådan en reverse diet, fordi nu skal de lære at få kalorier igen. Ja. Og så går de i panik, fordi uha, nu tager jeg lige pludselig på, fordi forbrændingen ikke kan følge med. Ja. Det er en helt anden samtale, og den kan vi sikkert også tage på et andet tidspunkt. Det kan vi nok, fordi dem er der mange af. Uha, den er voldsom i hvert fald. Ja. Så livsstilsændring og diæt, livsstilsændring værende, find en balance i noget, du kan leve på. Det er ikke ris, kylling, broccoli 6 gange om dagen, det kan vi godt blive enige om i hvert fald. Det er nok ikke særlig mange, der kan. Nogen kan måske, men det er i hvert fald ikke for alle. Det er få procent, og så er vi igen over i atletverden igen. Ikke? Og selv, 100%. Selv atleter har jo sygeligt BED nogle gange, altså binge eating disorder, hvor de bare går helt amok på at spise. Ikke? Ja. Der har jo nogle historier fra nogle atleter, hvor så stikker de af om natten, og så sidder de pludselig på en eller anden tankstation og har købt alt, hvad der overhovedet har noget med chokolade at gøre, og så sidder de bare der og kværner i bilen. Ikke? Altså, hvis det ikke er spiseforstyrrelse, så ved jeg ikke, hvad det er. Jamen, og det er det, og det bliver det, og det er jo fordi, man har levet på den måde, og det er jo simpelthen så hamrende usundt. Altså, det er det. Og altså, folk kæmper jo med det i op til flere år efter, altså måske egentlig også længere tid. Ikke? Det er jo altså, det er skrækkeligt. Så jeg tror, hvis jeg skal være helt ærlig, så tror jeg faktisk, det tog mig omkring en 2 års tid, efter jeg havde været på scenen, før mit mindset virkelig vendte. Og det er altså lang tid at gå og have sådan lidt en, jeg bliver aldrig i god form igen, tanke, ikke? Ja, og jeg havde det samme. Altså, min mad var jo også fuldstændig forskruet efter mine konkurrencer. Altså, jeg kunne jo også bare spise. Det var jo fuldstændig, det var helt galt. Og jeg kunne slet ikke styre det, og jeg havde forfærdeligt. Altså, jeg havde det så skrækkeligt, at man kunne simpelthen tage på. Altså, når du ikke har fået særlig meget mad i så lang tid, og ikke særlig mange kulhydrater, og lige pludselig bare spiser lige, hvad du har lyst til, ikke? Din krop slår også ud af det. Jeg fik det var sure som en svamp. Jeg lignede jo simpelthen noget, der var, altså... Og jeg fik nællefeber, på grund af, at min krop ikke kunne håndtere det. Jeg slog ud i sådan nogle store røde plamager over det hele, fordi det var bare for voldsomt. Jamen altså, jeg skulle hjem fra Spanien der efter et show, og faktisk må jeg... Altså, jeg kunne slet ikke gå ud af flyveren, fordi jeg simpelthen bare havde det så skidt. Altså, min mave, jeg lignede virkelig en, der var gravid, og jeg måtte jo lægge mig i sengen og slappe af i flere dage, fordi jeg simpelthen bare så dårlig. Og alligevel lå jeg og spiste. Oh my God. Jeg kunne simpelthen ikke stoppe, og det er jo fordi... Det er det der BED jo. Der bliver jo bare ved. Man bliver jo helt tosset oven i hovedet, og det er jo klart, fordi man har levet på den der måde der, og lige pludselig skal lære, hvad er normal. Mm. Du har ikke haft balance. Du har ikke noget normalt forhold til mad længere. Nej, og du kan ikke engang huske, hvordan du spiste inden. Nej. For du har gjort det så lang tid, Præcis. Så hvad fanden skal du gøre? Altså. Og lige pludselig så begynder man at kigge på maden som værende næringskilder, frem for at være noget, der smager godt. Ja. Altså, det hele var jo bare... Ja. Men lad os sige, hvis vi lige skal sådan til at runde den stille og roligt af nu. Nu har vi været igennem det her med kropsidealer, vi har været igennem selvbilledet, lidt med Instagram. Lidt omkring, hvad er sundhed egentlig? Hvis du skulle give nogen et råd med på vejen, hvis der sidder en derude, som tænker, jeg kunne faktisk godt tænke mig at komme i gang, jeg kunne godt tænke mig at være glad for mig selv, komme i gang med en sund livsstil, hvad vil være første skridt på vejen, andet end at sige, jamen du skal ud og kontakte en online coach? Hvis folk derude gerne vil starte selv, hvad kunne sådan første step på vejen være? Jamen altså, det første step er jo helt klart at lægge alle de her undskyldninger væk, som man har. Start med at fjerne dem, og så bare finde en lille bitte ting, man kan gøre anderledes. Jeg plejer lidt at sige til mine klienter, hvis du bare gør en lille bitte forskel hver dag, så gør du stadigvæk en forskel. Mm. Så det behøver ikke være, at du skal spise efter en madplan, eller du skal op og træne så mange gange om ugen. Hvis du bare gør en lille forskel i forhold til, hvad du har gjort før, så har du allerede en fremgang. Så sådan en lille positiv ting om dagen. Hvad kunne det være? En lille positiv? Jamen det kunne for eksempel være, hvis man er vant til at drikke 2 liter cola om dagen, så skærer man det ned til 0,5 liter. Mm. Så har du gjort en kæmpe forskel allerede. Ja, og når du så har gjort det for en periode, så kan du rent faktisk se, der sker noget. Og så kan det godt være, på et tidspunkt, så bliver du nødt til at gøre noget mere, men så har du også allerede fået den her effekt af at gøre noget godt for dig selv, og det virker. Og så tror jeg også, man har lyst til at sige, okay, jamen, så kan det også godt være, at jeg lige skal skære lidt ned på fredagsslikket, eller det kunne være, at jeg lige skulle prøve at skære lidt ned på min måltid. Ikke? Altså sådan, så på den måde gør jeg en lille forskel, og så helt klart også mængderne af mad. Fordi men det er meget det med at skære lidt ned. Ja, ja. Så lad os sige, det bedste råd, du egentlig slutter af på her i dag, det er start småt. Tag en ting ad gangen. Jamen det er vel egentlig sådan lidt, start i de små, sådan, så det ikke er for overvældende. Ja, altså man kan sige, for dem, som virkelig har svært ved at komme i gang, der er en lille bitte ting jo bedre end ingenting. Ja, jeg er helt enig. Ja. Jeg havde også engang en video, hvor jeg sagde til folk, at vægttab er altså ikke så svært, hvis du er stor og overvægtig, og du gerne vil i gang. Jamen, så hvis jeg sætter en stor overvægtig person på ris, kylling og broccoli 6 gange om dagen, så giver de op inden for en uge. Men hvis jeg siger til dem, vil du bare spise en bøtte Ben & Jerry's mindre, og gå en kort tur, det du nu lige kan overskue, ja. Jamen, så er det allerede 2 ting, de ikke er vant til. Præcis.
Og så skal det nok give en ændring. Ja. Så jeg kan rigtig godt lide dit første råd her på vejen til nogen, der skal i gang. Det synes jeg er rigtig fint. Det fylder ikke for meget, det er ikke for voldsomt, det er noget, de fleste kan være med på. Så start småt, ændre en lille ting hver dag. Skru en lille smule ned på dit colaindtag, en lille smule ned på Ben & Jerry's, spis en halv pizza i stedet for at spise tre. Det er præcis. Altså sådan nogle ting, det er simpelt, som alle kan følge med på. En portion fra buffeten, du ved. Nogle af de her ting, som er værd. Altså sådan... For helvede, Simone, hvad nu hvis det er en all-you-can-eat buffet? Yeah. Altså så er det jo ikke all-you-can-eat, så er det jo all-you-can-carry on the first plate. Så skal det bare være en bjerg. Ja, lige præcis. Der har jeg været. Så du må kun gå op en gang. Jamen, det er en all-you-can-eat buffet. Jamen, du må også tage så meget, du kan have med. Så, ja. Tre tallerkener og bare balancere hele. Ja, lige præcis. Og Simone, tusind tak, fordi du har lyst til at komme ind og tale lidt i dag. Ja, og tak, fordi jeg måtte. Selvfølgelig. Jeg håber ikke, det var alt for hårdt med alle de armbøjninger. Jeg kunne godt have fået lidt mere. Ja, du kan godt lade lidt mere. Vi tager 20 næste gang. Fint. Men guys, tak fordi I gad at lytte med derude. Jeg håber, I kunne få noget ud af den her podcast. Hvis I lige har 5 minutter til at give den en fed anmeldelse inde på podcast-tingen derinde der, smid den nogle stjerner, så vil jeg synes, det var super, super fedt. Og ja, jeg håber, I virkelig kunne få noget ud af alle de her ting, vi kom igennem i dag. Så indtil vi ses næste gang, så må I have det fantastisk.